Ja, men du sidder i DR. Ja, og den er vigtig, fordi fremtiden kommer. Ja. Altså, og fordi det går så stærkt, som det gør, så derfor bliver vi nødt til at være bedre til at forstå, hvad er det for trends, som vi skal agere på i tide, og ikke mindst, hvilke skal vi lade være med at agere på. Og det er også noget, fremtidsforskning kan give os et billede af. Et filter af, hvad man ikke skal. Ja. Jamen, jeg tror, at den digitale udfordring er kommet for at blive, men jeg tror lidt også, hvilken type virksomhed man er, hvordan man skal adopte det i fremtiden. Det så forskellige hastigheder, hvor med fremtiden kommer. Ja. Hmm? Stefan? Hej, jeg arbejder med transport af webshophandel, og det er i hvert fald helt tydeligt for os, at dem, der sidder hjemme i sofaen med iPad'en i hånden, det er dem, der bestemmer, hvordan fremtiden skal være. Så det forsker vi også i. Spændende. Og man skal lave noget til mobiltelefon i dag, ikke? Ikke ja. til Det er helt håbløst at ikke have den opdateret til den platform. Ja. Mm. Jamen, jeg synes, det er spændende, fordi når man arbejder som producent og udvikler hele tiden nogle nye produkter, så glemmer man nogle gange måske lidt det omkring, hvad der sker. Så man skal jo ligesom være med til at se, hvad er trendsene, og netop, hvad skal vi ikke være med, og hvad passer ikke ind i konceptet. Mm. Super. Kåre? Jamen, jeg tror, at fremtidsforskning er vigtig som instrument for at rive sig ud af sine vante gange og virkelig få at tænke ud af boksen, for at bruge en kliché, men at tænke ud i vilde scenarier, fordi ellers kommer man simpelthen for langsomt i gang med, at det er så lang tid at rulle ting ud, så man er nødt til at have sin horisont mentalt 20 år frem i hvert fald. Og det var naturgas, der talte. Det er HMN Naturgas, der talte. Så er det mig, der talte. Jeg sidder i en revisions- og outsourcingsvirksomhed, og for os er det vigtigt at vide, hvad fremtiden bringer inden for digitalisering, men også hvad der kan lade sig gøre for at work smarter, not harder, specielt med bogføring og automatisering. Og der tror jeg ikke, at vi i fremtiden kommer til at se en masse mennesker, der sidder indfødt af maskinerne. Så vi er spændt på at se, hvad det næste bliver. Super, tak. Hvad siger du? Jeg siger også, at jeg er spændt på fremtiden. For mig er fremtiden bare de næste 3 år. Så tror jeg ikke, man kan se ret meget længere. Så tror jeg, at mennesket bliver i centrum. Og det ved jeg ikke engang, hvordan det kommer til at ske. Men vi må jo lytte til de trends, der kommer, og så se, hvordan det... Hvad gør man så, hvis man både skal lave om på de næste 3 år og passe sit arbejde? Hvordan kombinerer man det i en travl hverdag? Jamen, det kan jeg godt fortælle dig, men jeg tror ikke, vi gør det. Jamen, jeg er jo i attraktionsbranchen, og, hvad hedder det, og hvis vi ikke altså, kan se, hvad der kommer, så er vi jo døde, kan man sige. Så det er sådan set vores... Det er lidt af gas også, ikke? Så det er et spørgsmål om, at vi simpelthen er med på vognen. Du siger det selv, du har været ude med din familie, du har været der på den blå. Been there, got the t-shirt. Yes, ja. Lige præcis. Så vi skal jo hele tiden være med på bølgen, kan du sige. Super, tak. Ja. Jeg synes, fremtidsforskningen er vigtig, fordi man i dagligdagen let kan blive fanget af driften og det at levere en vare til i morgen og til i overmorgen. Og det at blive udfordret på, hvordan det er, man skal begynde at tilpasse sin virksomhed, så man er klar til virkeligheden, man ser om 1 år, om 2 eller om 3 år. Det er vigtigt, at der er ressourcer til ligesom at tage ud og kunne fokusere på det, for det er svært at have fokus både på i morgen og på om 5 år. Nu er du hos Berntsen og Hygiejne. Jeg så på et tidspunkt, at man kunne fjerne 40% af børnedødeligheden, hvis man fik folk til at vaske hænder. Så det er jo lidt af en forskel, I kan gøre hos jer, hvis I får det spredt ud. Jamen, vi forsøger at sprede det budskab. Det må man bare sige, for det vi selv er for det meste en commodity, eller noget, man har brugt i mange år, det er at få retænkt måden at vaske hænder på de offentlige toiletter eller afspritning. Det kræver en stor indsats, og der tror jeg, at nogle nye perspektiver engang, man kunne være en god ting. Tak skal du have.